gør alt, hvad jeg kan for at optimere, så synes jeg, at det skal være steppet, der gør, at der skal svare mig på, hvor jeg er henne i fremtiden. Jamen, jeg startede med fodbold af mange, altså de samme årsager som mange andre unge drenge, børn, de startede med. Det er fællesskabet, og det var ligesom det, der ligesom bare lige lå til højbenet. Men jeg startede i en tidlig alder, som hedder 4-5 år. Men det gik ikke rigtig godt. Jeg fik ikke rigtig mulighed for at komme på førsteholdet, og så gav jeg rimelig hurtigt op, og så tænkte jeg, det gad jeg sgu ikke det der. Så stoppede jeg til fodbold som 6-årig, og så startede jeg til noget svømning og tennis og noget selvforsvar, som min storebror og jeg, vi gik til. Selvom det ikke blev til så meget, men vi gik der stadig til det. Og så startede jeg så igen som 10-årig. I efterårsferien i 2014, tror jeg, vi havde sådan en lille træningslejr her i Midtjylland, hvor jeg kom og boede i 3 dage og skulle og træne og sådan noget. Og så siger Claus nu her, han fortæller mig nu her efterfølgende, at alle træner ligesom havde skulle give sådan et flueben ved spilleren, de synes, der skulle ind på akademiet. Og hvis de gav et helt flueben, så var han skulle bare med ind. Hvis de gav en streg, så er det sådan en spiller, der var god, men var ikke sådan, de var ikke helt overbevist om. Og han siger så til mig, at jeg ikke var på nogen af de her lister her, men at alle havde mig nævnt, fordi jeg havde et eller andet over mig. Der var et eller andet vilje, der var et eller andet gen, som de synes var rigtig, rigtig spændende. Og det endte så med, at jeg så også fik kontrakttilbud, hvor jeg så efterfølgende så skrev under, selvom jeg var en lille smule i tvivl. Livet ude for fodboldbanen er jo et frirum, og det er for mig vigtigt også at have muligheden for nogle gange at kunne læne sig tilbage og lave noget andet end at tænke og spille fodbold. Men fodbold er også bare meget intenst, og det er 24-7 for at bruge det udtryk. Og man kan ikke rigtig slappe af, men nogle gange har man brug for at måske trække stikket, og der har jeg haft muligheden for nogle gange at have nogle andre interesser. Så er der andre, der laver noget helt andet end jeg gør, men for mig og min familie og i forhold til min opvækst i en meget kreativ familie, især med min far, som er kunstner, jamen så er det naturligt for os, for mig i hvert fald, at få en ro, kan man sige. Nu var jeg over og besøgte min søster i København, og så var vi på Charlottenborg for at se en udstilling. Og det er jo sådan nogle ting, som der gør, at man lige bliver stimuleret på en eller anden kulturel måde, men også på en måde, som der gør, at man også ser, hvad der rører sig, og det er vigtigt for mig. Nu har min hustru og jeg været sammen i 11-12 år, så vi har været sammen, siden vi var helt unge, siden vi var 14 år gamle. Så Anne har jo også fulgt mig hele vejen op igennem, da man startede på akademiet, til at man så kommer i førsteholdstruppen, til at man så begyndte at være en profil i Superligaen, til at man så skulle afsted til udlandet, og vi har alle sammen været igennem de samme op- og nedture, så at sige. Så på den måde så har det været vigtigt, at Anne, qua sin baggrund som elitefodboldspiller, også har haft nogle mekanismer at trække på. Hun ved godt, hvad det handler om. Hun ved godt, hvornår det er, man ligesom skal træde tilbage, hvornår man skal træde til. Midtjyllands størrelse, og hvis man trækker sig sådan lidt ud over det hele op i den her helikopter synet, så er det jo en forholdsvis ung klub, som et eller andet sted har nået meget på relativt kort tid. Hvis man skal sammenligne det med Celtic for eksempel, hvor jeg spillede i 2 år, som er en klub fra 1888, og så en klub fra 1999. Det er rigtig, rigtig mange års erfaring mod den anden, kan man sige, Midtjyllands sted, men en klub, der altid har ture og tage nye skridt frem. Men også, der er nogle familieværdier i klubben. Der er noget tæthed, der er noget sjæl over klubben, selvom den et eller andet sted er meget ung, og det synes jeg betyder rigtig meget, også fordi man bliver taget hånd om, lige siden man kommer ind på akademiet, til man også tager fra dig som seniorspiller. Jamen, min fremtid tænker jeg på, men alligevel tænker jeg ikke så meget på den, fordi jeg har sådan lidt, jeg kan ikke gøre så meget ved den, udover det, jeg gør i nuet. Men jeg håber selvfølgelig på, der hvor jeg engang har været, og det er jo ikke ret lang tid siden, hvor jeg spillede Champions League og spillede på den allerstørste scene og var med omkring landsholdet. Det er jo alle de ting, man drømmer om, og det kunne jeg godt tænke mig at prøve igen. Og så må vi se, ligesom, hvor jeg står henne derefterfølgende. Så er jeg pludselig i god form igen og har spillet en masse kampe, og så kan det være, at Midtjylland siger, bror, du er virkelig, virkelig vigtig, og vi vil helt gerne have dig. Eller det kan være, der kommer en helt anden klub, der siger, bror, Svetchenko, han er lige det, vi skal bruge. Men det er uvisheden, og også den spænding, der er i at være fodboldspiller. Man aldrig helt ved, hvor fremtiden den ligger.